Hej og velkommen til min YouTube-kanal, hvor vi i denne ombæring skal lave Kong Salomons sejl. Og til alle mine følgere derude, I ved selv hvem I er. Så til at starte med, så skal vi have fat i en regulær polygon, og jeg har lige gitterlinjet fremme for at være sikker på, at jeg laver en polygon, som er helt lige således der. Så kan jeg højreklikke her og fjerne gitteret. Det jeg så er interesseret i her efterfølgende, det er at finde midterpunktet på vores polygon, og så skal vi have fat i den her funktion, der hedder drej om et punkt. Så jeg trykker på vores polygon og trykker på det midterpunkt, og den vinkel vi skal dreje det i, det er en 45 grader. Voilà, så har vi selve sejlet, men der er jo en masse punkter her, som vi ikke vil have med inden, for vi skal i gang med at spejle. Så og det kan jeg jo heldigvis fjerne herover. Altså, hvis jeg trykker her, så fjerner jeg jo nogle af polygonerne. Det er jeg ikke interesseret i. Nej, det jeg er interesseret i, det er, at vi fjerner vis navn og vis navn. Og så har vi de her to tilbage. Jamen, der skal vi faktisk bare have væk med objektet. Voilà, så har vi en helt ren figur her. Det næste, vi skal i gang med at gøre, det er at spejle den her figur. Og for at gøre det, så skal vi have fat i et linjestykke. Og så videre. Men inden jeg viser det, så skal vi jo farvelægge figuren her, og inden vi begynder at spejle, så er det rigtig vigtigt, at vi får neutraliseret de her farver. Og det gør jeg simpelthen ved at trykke egenskab og vælge farve, og så i opaliseret skal den helt ned på 0, for så er den gennemsigtig, og det skal jeg selvfølgelig også gøre med den bagliggende polygon. Igen egenskaber, og ned på 0. Se, sådan. For at lave spejlingen, så vælger jeg at lægge et linjestykke her og markere de begge polygoner, og så skal vi finde den, der hedder spejl i linje. Og så trykker jeg simpelthen bare på linjen, og således. Jeg skal lige have flyttet tegnefladen lidt. Se, det her vil vi jo ikke have stående, så herover igen og fjerne punkter. Sådan. Så vil vi spejle i vertikal retning og lægger et linjestykke, markerer og trykker spejl linje. Se, der fik jeg ikke markeret ordentligt, så kan man heldigvis lige trykke fortryd, og så markerer man lige ordentligt igen, og så trykker sådan, og fjerner. Se, så kan man jo egentlig bare fortsætte, og jeg vil lige mindske tegnefladen lidt, sådan så at vi faktisk I kan se, hvordan det er, når mønstret så begynder at udarte sig. Men og ellers skal man selvfølgelig lige være lidt præcis med at få lagt til linjestykke, for ellers så bliver spejlingen skæv, eller få trykket forkerte steder på skærmen. Ups. Sådan. Marker igen. Spejl i linje. Sådan. Og så skal vi lige i gang med at fjerne det. Og så ligger jeg lige den sidste her. Sådan. Og sådan. Og marker. Således der. Spejl linje. Og tryk på ny linje. C. Og så skal vi lige have fjernet det sidste. Således der. Se, nu har vi jo et rigtig flot mønster her. Og det vi så gør, det er, at vi kopierer tegningen. Og sætter det ind i Paint. Således der. Yes. Det der så er tilbage, det er egentlig at, kan man sige, farvelægge de her figurhjørner. Og farvelægger man hver andet. Således her. Og så kommer der et rigtig flot mønster frem. Og det er jo bare at fortsætte. Så sådan gør man det. God fornøjelse derude.